og går også ind til skyld. Sidste kvartfinale. Per Kjorten og Ålering. Vi har en kort pause igen. På papiret ligner det en sindssygt tæt hit, det her, når jeg kigger ned over navnene. Og lad mig se her, det er Lasse Larsen, det er Kølle Mahaffi, og så Ejner. Ejner, som er, har kørt bilen smule langsommere i dag i sidste gang. I dag. Ja, men, han kom op på tredjepladsen. Wales Ørsted. Sigurd, er det Sigurd? Er det Sigurd? Det er Sigurd. Og så har vi Wales ligger nede her. Anton, der har den lidt kedelige femteplads lige nu. Men altså, det er Philip Sigurd, der har fjerdeplads. Så har vi Anton, der ser, Anton går forbi. Ja, han er Simon, han er lige oppe. Der ser Simon komme op. Ah, jeg tror, det er Anton Lindring, der. Det er det også, der tager fire plads. Lindbøk. Sådan.